Og jeg venter bare, at du kommer, Naja. Det her, det er Definitive Gamers. Hvad er der, Lukas? Han er level 8. Det er derfor, jeg har bedre våben her. Kom den her vej. Våben, jeg kan finde ud af. Jeg har fundet ud af, at jeg har flere våben, jeg kan finde ud af, i stedet for den anden. Det var der MP5. Spørg! Hvor? Og nej, jeg er ikke gået på stigt nogensinde, hvis du skulle spørge, men jeg klarer mig selv op. Jeg synes, det var hårdt at bare komme herop. Jeg mener, at der var en eller anden herhenne et sted. Men hvad går? Og så døde jeg. Jeg tog mig fra siden af, Lukas. Jeg havde ikke opdaget, hvor han... Der var sådan en, der ikke kiggede sådan en side. Han er jeg. Jeg fik et chok, mand. Man får bare nogle chok, du gør. Der er en af vores, der døde. Nej. Så der er en. Nej! What? Er I ikke sikker på en hacker der? Ej, så kom der en fra den dræbe ene side og en fra den anden side. Kom Ja. en fra den ene side og en fra den anden side. Ja, her. Nej, ja, du er den blå Jeg hos fik mig. den ene. Er du, ja, du er gul for mig. Ja, Jeg prøver med den. den. Jeg have den her, men jeg skulle have den opgraderet, den her. Så, mit næste våben. Det var ikke fair. Og så sagde jeg har en start. Lidt bedre, men jeg har faktisk... Jeg har også den der kældertab. Jeg har spas. Ej, det var Og unfair. grunden til, at jeg også har besøget på den, det er, hvis der nu kommer en hellig. Nu går en fucking spas 12. Og nej, ja, se min nye spas 12. Jeg stjæler bare folks tags hele tiden. Hej Lukas, du på. Og ja, vi vil også spille privat match. Det er ikke sådan, så I skal snydes for det. Og Glunny får faktisk snart spillet. For lige at tale om kan ikke. Er han? Lukas, for ham. Han er bag dig. Ej, jeg skudte ham så mange gange. Jeg ved, hvor du er han. Og så knifede jeg ham der. Jeg fik ham. Godt. Jeg kan godt se, at jeg er okay blevet bedre, ikke? Ej, de kommer jo bare og voldtager mig totalt. Tager skarl. Kom. Vent lige. Sådan der. Nej, fuck det. I shotgun, ja. Jeg bliver min fucking spørgsmål. Vi skal herover. Han fik mig fandme. Hvis jeg ikke havde skudt det, så ville han ikke have overlevet. Det var Jeg vidste ikke, hvor nogen var. Ej, fucking Jeg fik ham, flash. Lukas, jeg fik ham bare roligt. Sådan en der pistol, han har, sådan en vil jeg rigtig gerne have. Ja, det er så de helt vildt seje. LOL! Jeg bliver bombarderet fra alle siderne nærmest. Jeg forstår ikke, hvordan han ikke kan dø. Fucking sentry. Dora, tag min tekst, mand. Hvor? UAV online. Nice! Var der et ved siden af, ellers ville jeg have fået en. Nå, fedt, du havde en vakker, mand. Sonja. En første klik. Ej, jeg har set den der, men jeg skulle have advaret mig selv. Jeg skulle også lige til at gå tilbage, og så springe på mig.
Var det knife, eller var det skud? Det vil jeg gerne lige se. Jeg kunne ikke se noget. Det var skud. Den shotgun der, den er dårlig. Det er en af de dårligste shotgun, og han kan finde den. Lol. Jeg har en fucking spas 12. Den er også Lucas, bag dig! Bag dig. Nej, ja. Jeg har en fucking spas 12. Ja, og... Det er fordi, du ikke Den er jo kan finde mega ud af det. dårlig. Det er fordi, du Den ikke skal kan lade finde ud af hver gang, man skyder. det. Mand, jeg bliver voldtaget fra alle sider her. Så god er jeg heller ikke til det her, men ja, okay. Men Og vi lillebror er bander. venner. Vi bander ikke særlig meget. Vi skal forsøge at lade være med at bande. Hvis I YouTubere derude også begynder at bande, prøv at lade være. Og I skal ikke gøre det, fordi bare en eller anden stor kanal vil også gøre det. Ikke at jeg ikke kender nogen stor. Jeg hader virkelig sådan nogle der tingester. Ja, det er lidt dub, jeg har sigtet på den her, mand. Det, jeg har. Jeg er level 36, han er level 8. Så det er sådan lidt, det, vi har. Det er det, vi er nødt til at bruge. Der er en bag dig, Lucas Band. Kill confirmed. Slog du ham ihjel? Ja. Nej, det gjorde jeg ikke. Der var sent bag mig. De samler sig i grupper, dem her. Jeg går sådan lidt okay bag Lucas for at beskytte ham, fordi han er nybegynder. Det der, det var så nu at bruge sådan en der besug. Bombekaster ting, som der har sindssygt skud. Men så springer i luften ligesom en De bazooka. går bare i grupper, dem her, og det er lidt nederen. Jeg er lige bag dig, Lucas. Døde han? Og det Nej, var. han døde ikke. Lol. Hold da kæft, det var irriterende. Min skærm fuckede op. Jamen, vi kan jo ikke se, hvad du laver. Nu må jeg godt sige lidt. Må jeg ikke engang være med, når jeg... Jo. Der kommer... Der var en! Hvor? Jeg kan ved... Jeg er lige bag dig. Nej, det er jeg ikke. Fuck! Der var en bag mig, mand. Nej, det Jeg var fik faktisk været ikke chok. mig. Jo, der var. Ja, men nu, jeg døde af sådan en der bombekaster. Kill confirmed. Og med en med 2 kills var. Det er den fjerde. Så han deroppe. Det er sådan en noob, når du camper. Jeg har aldrig været få et eller andet. Jeg har faktisk kommet ud af den raid af camper. Nej! Gamet slutter! Nej! Jeg var vinderkiller sikkert. Nej, det er jeg ikke. Nej, det døde der. Nej, Lucas, du må ikke blive vinderkillet. Nej, det er du heller ikke. Det er du heller ikke. Du vil lige være det. Ja, det var jeg. Jeg vil gerne lave. Jeg var også ved at være det. Jeg vil rigtig gerne lave vinderkæde. Nej, jeg har medalje for at lave vinderkæde. Jeg lavede sgu vinderkillet. Fuck dig, Naja. Undskyld. Så det er sådan noget der, vi bander rigtig meget. Jeg var lige ved at få ham. Hold da kæft, hvor du er irriterende. Jeg fik fucking 2 kills og 20 deaths. Ja, min Israel fik en farve. En spas 12, jeg har fået et eller andet til den. Jeg fik det som en skejl. Yes. Oh. Lucas, skal lige ud? Jeg ved ikke. Yes. Shotgun. Jeg skulle lige... En grib. Jeg ved ikke, hvad det er. Men nu har jeg det på. Fucking et grib. Er det noget galt, Maja? Nej, jeg skulle ud. Okay, Så vi ses. Hvor langt har vi filmet?
Okay, lang tid, men jeg har ikke lige styr på tid lige i øjeblikket. Okay, men vi filmer en gang til, tror jeg. Så ja, vi filmer lige om lidt, så ja, husk at subscribe kanalen, hvis I vil se flere videoer, og like videoen, det gør os glade, det er sådan en glædes ting. Men det ville også være fedt, hvis I Hej hej. viewede, altså det gjorde I, men tak fordi I så med, see ya.